Jeg skal til at hæfte ender på min sweater her, og på den her der er så lidt forskelligt at gå til. Der er nogle mohairtråde, der skal hæftes, og der er nogle uldtråde, der skal hæftes, og jeg har nogle ender ved min rib, jeg skal have hæftet. Så vi burde komme ret godt omkring i den her video. Her ved min italienske aflukning, der har jeg selvfølgelig en ende fra min aflukning, jeg gerne vil have hæftet. Så først så kigger jeg lige på det fra retsiden af, og så vil jeg gerne lige have det til at mødes pænt. Den sidste maske, jeg lukket af, det var den her vrang, og den vil jeg gerne have til at mødes pænt med retmasken herover. Så der går jeg altså ind her i den første bue i retmasken, og så ligger der ligesom sådan en bue heromme også, jeg kan tage fat i. Så går jeg under dem, strammer det pænt til og tjekker, ser det pænt ud fra retsiden. Det synes jeg faktisk, det gør. Så går jeg om til vrangsiden her, og der har jeg jo rib. Og når vi kigger på retmaskerne her, så ligger der ligesom sådan nogle rækker her, hvor garnet det sådan ligger snoet om sig selv. Og det er dem, jeg gerne vil sy i. Så hvis vi kigger på den række, der ligger her, så kan I se, at garnet det ligger snoet om sig selv, sådan i denne her retning. Sådan der. Og det er altså dem, jeg gerne vil sy ind i. Så jeg går lige under den første hernede. Og så kan man altså godt tage flere af gangen. Gå under den næste. Og den næste. Og trækker garnet med op her. Så ligger der altså skjult herinde. Jeg har lige været under denne her. Så jeg går under denne her. Og den næste. Og den næste, hvis jeg kan få fat i den, der. Sådan der. Og så hæfter jeg sådan en 10-12 gange her under de her. Og jeg har så lige 2 mere her. Sådan der. Så ligger den altså fuldstændig skjult her og er helt usynlig fra retssiden af. Så klipper jeg bare garnet af, og det gør jeg altså altid lige sådan en centimeter fra, så jeg er sikker på, at det ikke popper ud på retssiden. Sådan der. Her der har jeg nogle ender af mit uldgarn, der skal hæftes, og som du kan se, så ligger de her 2 tråde ikke lige ved siden af hinanden, og det gør de ikke, fordi at når jeg skifter garnnøgle, når jeg strikker, så strikker jeg altid lige sådan en 2-3 masker, både med enden af det gamle garnnøgle og det nye. Hvis du ikke gør det, så vil dine tråde ligge lige ved siden af hinanden, og så skal du sy dem i den retning. Hvis det her det var min garnende, hvor at jeg havde strikket ind her, så vil jeg lægge den herover til, og det her det var min nye garnnøgle, og så den vil jeg hæfte i den her retning. Men nu har jeg altså lige strikket et par masker med begge nøgler, så de her de ligger allerede i den rigtige retning, hvor at jeg kan sy denne her vej, og denne her vej. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sy med maskesting. Så jeg skal ligesom finde en maske og følge her. Så hvis vi kigger her op over, hvor mit garn er, så ligger der en maske, der går under den der og den der. Og så følger jeg lige masken rundt med nålen her. Og så går den ned her, under den her, og under den her igen. Løber her, og følger den med videre her. Der, og det er altså her, jeg vil sy. Så jeg vil gå under den her bue, og den her bue. Og følge den der maske, der ligger her, som så går under denne her bue, og denne her bue. Sådan der. Og jeg strammer kun lidt til, sådan, så den ligger ligesom maskerne. Så er det mit garn kommer ud her, så det er denne her, jeg følger. Gå under denne her, og denne her. Og følger med rundt her, under denne her, og denne her. Følger med rundt her, og går under denne her, og denne her. Og det vil altså gøre sådan en 10 gange. Det er
denne her maske, vi følger, der ligger under den her bue og den her bue. Og følger masken her under den bue og under den her bue. Så bliver det altså fuldstændig usynligt her. Så klipper jeg bare mit garn af, sådan en centimeter fra, så jeg er sikker på, at det ikke popper ud på retsiden. Og lige her, fordi det er uld, så kan jeg lige sætte min nål i og lige fluffe det lidt. Så løber det ingen steder. Og så vil jeg bare gøre det samme med den her og sy i den her retning. Her der kan du se, at jeg har 2 ender af noget mohair, som ligger sådan en 10 masker fra hinanden. Og det er fordi, at når jeg strikker med mohair og skal skifte garnnøgle, så strikker jeg simpelthen bare sådan en 10 masker med 2 tråde mohair. Det kommer man aldrig til at kunne se i det færdige arbejde. Og så har jeg bare nogle ender her, som faktisk allerede er hæftet, fordi de er strikket over sådan en 10 masker med begge tråde. Så dem klipper jeg altså bare af, sådan en centimeter fra.